Prøv lige en gang til. Skal du frem i to? Det, der sker nu, det er, at klokken den er snart 12. Vi snakker meget stille lige nu, fordi at der ligger nogle forældre lige nu siden af og sover. Vi er hjemme hos Camilla, faktisk inde på Camillas værelse. Jeg ved aldrig, om jeg har set det værelse, tror jeg ikke, I har. Der er ikke noget særligt godt lys herinde, men det, der sker, det er, at klokken den er snart 12. Og klokken 12, der bliver min lille mus 20 år. I den anledning, der har jeg selvfølgelig købt en gave eller to. Det er dem, vi skal tage åbne lige om lidt. Prøv lige at forklare, hvordan dit forhold er til gaver. Jeg hedder gaver. Okay, du kan ikke lige overraskelsen, og det har så medført, at du den sidste uges tid har pladet mig hver dag, om du ikke nok kunne få lov til at åbne dine gaver nu. Og det har været et helvede, for jeg har sgu gemme gaverne for dig, for ellers vil du filme dem. Og jeg har sgu slet alle mails, jeg har sgu slet alle beskeder, fordi ellers så vil du finde ud af det. Ja. Du ligner ikke en, der er ved at blive 20 år i hvert fald. Men det gør jeg. Bare mig, eller er det meget normalt, at man får sine gaver på sin fødselsdag? 5 sekunder, skat. Okay. Nu er det den 22. maj. Du er fødselsdag. Tak. Oh nej. Nej. Vent. Slap af. Slap af. Jeg ved godt, hvad det er. Puslespil. Hvor er du god, skat. Ej, hvor er du god, og du får... Det er os. Jeg har valgt et rigtig grimt billede af os. Camilla, hun ønskede sig et puslespil til, når vi skal flytte hjemmefra. Jeg giver dig den her. Den er tung. Jeg ved ikke, om det er noget, du vil have. Men nu har du fået det. Ej. Ej, skal jeg. Du tænkte, det var en fin lille sæde oplevelse. Vi skal til Oslo. Og man får en hel dag i Norge, hvor man kan gå rundt, og så skal man sætte tilbage igen over eller sådan. Jeg synes, det var en meget lille, hyggeligt ophold. Ej, god idé, skal jeg. Den er god. Tak. Den skal jeg spille mig. Den glæder jeg mig til. Var det stjernen den dag, det var stjernebilledet præcis det sekund, vi mødte hinanden. Åh, oh, man er tjek, hvornår vi mødte. Er den ikke cute? Ej, hvor er du god, skat. Det er sådan en rigtig flødegave, det her, ikke også? Et stjernebillede. Du var lidt spirituel. Så jeg har fået et plakat med et stjernebillede fra det sekund, vi mødte hinanden. Der skal den hænge i vores lejlighed. Ja. Ja, det var lige et lille aftenindslag, så vi er i gang med den her video. Skriv tillykke til Camilla i kommentaren, og så ser vi, hvor den her vlog ellers fører os hen. Fuck, hvor den ligger. Det er altså den ultimative test i dag. Ja. Vi skal i IKEA. Det er nu, vi finder ud af, om vi faktisk er rigtige for hinanden. Ja. Vi skal næsten lige finde et skab, du skal prøve at samle. Hold da kæft. Men ja, nu hopper vi i IKEA. Det bliver spændende. Jeg har ikke været i IKEA siden. Jeg tror, det er sådan 10 år siden, jeg var i IKEA. Skal vi have shit, den bolle? Ja. Skal vi se, om den virker. Du virker meget rolig i forhold til sådan, hvad jeg havde troet. Du virker lidt irriteret i forhold til, hvad jeg havde troet. Som om det er irriteret, at jeg vælger så mange ting. Skal vi lave en salgsalong til din lillebror? Ja. Søger en kæreste, 1, 2, 3. Ej, hvad? Vi laver et salgsalong til dig, Andreas. Hvor gamle må de være? Hvad skal jeg købe? Vi laver et kæreste-tag. Nej, lad være. Andreas søger kæreste. Ja. Vi kan have nogen kæreste. Eller han. Det er jo... Han. Jeg skal ikke have nogen kæreste, Mille. Jo. Skal vi ikke lige få din DM til at boome? Nej. Kunne det ikke være meget sjovt? Ja, vi skriver lige din Instagram. Ja, hvis der er nogen piger, der synes, at Andreas er sød. Han er en pæn fyr. Nu gik han. Han er en pæn fyr.
piger eller drenge, I ved, hvad I skal gøre. Go follow. Prøv at se, om han bliver mega flag. Giv ham lige en overraskelse. Det kunne være lidt sjovt. Hvad er han god til? Udover at han selvfølgelig er et sindssygt rart menneske, ligesom dig. Så gamer han i sin fritid. Han er 15 år gammel. Det er 15 år. Nej. Okay, det er det, klip vi ud. Vi skal ikke det der med. Hvor gammel er han mentalt? 12. Skal vi sigte efter en 12-årig? Ej, det kan jeg simpelthen. Jo, nu kommer din Insta til at boome. Du får slidgigt i tommelfingerne, som en alder af 15 år. Det skal nok blive godt. Du skal nok sætte en hel dag af til at besvare alle de beskeder, der kommer til at florere på din Insta. Og så er jeg en flot fyr jo. Så kan I komme i familie med mig, det skulle også være nice. Og Camilla også, altså det er skide godt. Hvad vil du sige, den bedste ting ved dig, hvad er det? Jeg har ikke nogen gode ting. Altså. Han elsker at være sammen med gamle mennesker. Og dyr, du kan også godt lide dyr. Nej, vi siger, Andreas er nok en af de drenge på 15 år. Han hører til den bedste opdraget klasse. Han er virkelig en sød fyr. Vi har været her i en lille halv time, tror jeg. Vi er på første floor, det skal lige til sige. Indtil videre har jeg ikke haft noget at skulle have sagt. Det er bare, skal vi ikke have den her? Jo, det skal vi. Okay, bang. Og så kan jeg stå der og lade som om, at jeg er ham med mange penge. Hvilket jeg overhovedet ikke er. Det er lidt hårdt for mig også, det her. Men du har fødselsdag i dag, så jeg kan ikke sige nej. Nej. Nå, vi er taget hjem igen, troede I. Det troede I sikkert ikke, fordi der hænger fucking prisskilte overalt. Det er fuldstændig, som jeg forudså det her. Jeg har intet at skulle have sagt, men det passer mig også fint. Camilla, hun er sådan en type, hvor jeg tror, det er bedst bare at sige ja. Jeg står og kigger lidt, fordi jeg er bange for, at hun får ingen kontakt med mig. Hvornår er vi gået væk fra at spørge mig nu? Du går bare lidt i din egen verden, så tænker jeg, så kunne vi lige... Hvad nu, hvis jeg synes, den der var herregrim? Ja. Hvorhen? Så er der halvleg. Ja, der er halvleg. Hvordan synes du, det er gået indtil videre? Jeg synes, det er gået godt. Det er godt, også kun fordi, du har fået din vilje. Ja. Så går det godt. Et sygt, der ikke er nogen af os bedste leg. Shit, der bor leg. Det var ikke lige det, vi kunne tænke os i dag. Ej, jeg vil hellere have en burgers. Indkøbskurven er om bag os. Der er ret meget. Det taler for sig selv. Så vi kom hjem. Det gik meget smurt i forhold til, hvad jeg har hørt folk sige. Jeg har hørt, at det var sådan den ultimative kærestetest. Så slemt synes jeg faktisk ikke, det var. Men det er igen også fordi, at jeg nok bare sådan sagde ja til alt. Fordi at jeg skal ikke have noget med indretning at gøre, mand. Jeg har så mange andre ting at foretage mig. Der sker sindssygt mange ting lige nu. Det er i dag, fredag den 27. maj. Meget vigtig dag. Mange af jer har nok hørt, at jeg er med i stjerneboksning. Det, der så sker nu, det er, at hele holdet er ude at spise en middag. Og på den her middag, der får vi altså vores modstandere at vide. Rigtig, rigtig mange af jer har spurgt, hvem er dine modstandere. For jeg har ikke vidst det, fordi vi har rigtig det ikke ved det. Men det ved jeg lige om lidt. Så der er jeg fucking spændt på at finde ud af, hvem min modstander er. Desværre så må jeg ikke sige nu, hvem min modstander er. Det er noget stjerneboksning selv skal offentliggøre først. Men hvis I vil finde ud af det og ikke kan vente, så må I gå ind og holde jer opdateret ind på stjerneboksningens Instagram, hvor det bliver offentliggjort i løbet af de næste par uger. Jeg skal nok være hurtig også ind på min Instagram og fortælle, hvem min modstander er. Der kan I også lige have ind og smide et follow nu, når I er derinde. Altså bro. Ja, ja, okay. Det var lidt det, jeg havde set den komme lidt. Ja. Okay, helt sikkert. Din er helt fucked. Ja, ja. We will take it as an opportunity. Jeg skal jo bare til fanshow, det er det, som vi gør. Ja, der er ikke rigtig andet jo. Bro, du ved, jeg åbnede som nummer 5 og begyndte til stjerne, og den, der havde den samme straf, stjerne som en fitman. Og jeg åbnede, og jeg var sådan, hvad fuck, altså, det sker bare ikke der. Ved du, om vi må offentliggøre noget? Det er nok, der okay. Ja, som jeg sagde før, jeg må ikke tage noget af det med endnu. Men ja, min modstander, det er simpelthen... Jeg ser sådan. Så de kan se det, eller høre det. Jeg ved ikke, om jeg havde set den komme, og jeg ved heller ikke, om det er fair, men vi tager kampen som en mand. Det skal nok blive spændende. Den eneste udfordring, der er lige nu, det er at skulle forklare folk, hvem han er, fordi det bliver skide godt. Jeg synes, han er en nice person. Jeg glæder mig til at kunne fortælle, hvem det er. Fuck, det er også tavligt at lave sådan en indslag her, når jeg ikke må sige en skid. Men ja. Hold øje med stjerneboksens Insta, og hold øje med min Insta, så bliver det offentliggjort i løbet af næste uge, halvanden uges tid. Lige nu, der ligner lejligheden lort, og det gør den, fordi at om små 17, nej, hvad? Om 10 timer, så hopper vi ned til lufthavnen, og så skal vi altså en tur til Budapest. Hvorfor skal vi det, Tobias? Ja, lige om et øjeblik, så hopper vi på en lille rejse. Camilla er, vi er blevet sendt til Budapest, fordi vi skal ned og dække noget håndbold, noget Final Four for women, og Team Esbjerg er kommet i semifinalen. Så vi er blevet sendt afsted til Ungarn. Det er nøjeren. Jeg har aldrig været i Ungarn før, men det er simpelthen det, der skal ske nu. Men det bliver i vloggen, som kommer op i næste uge. Den her vlog, den er slut nu, så tak fordi du har set med. Hvis I gerne vil følge med i den her rejse, så kommer jeg til at smide sindssygt mange stories op. Et par opslag og nogle reels og lidt af hver, så I kan følge med på det her lille trip. Det bliver skide sjovt. Jeg har ikke rejst i flere år, så jeg glæder mig til at komme ud af landet. Jeg er jo en håndboldfyr. Det er der nok ikke mange af jer, der ved, men jeg har spillet håndbold i rigtig mange år, da jeg var ung, hvis I ikke tror på mig. Lige præcis. Det skal vi ned og dække, og jeg tager selvfølgelig jer med. Men det bliver i næste video, så adios, amigos, og tusind tak, fordi I så med. Vi ses meget, meget, meget snart til en ny vlog. Hej.